så igen. En mand udefra. Og jeg synes, vi skal starte helt fra. Velkommen til publikum her på Kaleidoskop. Velkommen til seerne derhjemme. Velkommen til Hatten Rundt, hvor vi var spillerne på banen. Torben Sæller, Søren Afgangsbøl, Klaus Bue, Søren Østergaard, Niels Olsen. Og som I kan se, har sminkedamen gjort sit job. De ser stadigvæk 5 år yngre ud, men de er faktisk 5 år ældre med ischias og alt muligt gigt i knæene osv. Så vi varmer dem lige op, ikke? Og det, vi laver en fysisk opvarmningsleg nu. Vi laver en leg, som hedder sceneskift, hvor vi har Torben, som er alene på scenen først. Og han starter med at lave en mime, og når jeg siger frys, så kommer der en anden spiller ind og flytter scenen til et helt nyt sted, og så en tredje spiller osv. Det ser I alt sammen. Men vi skal lige have noget, som Torben kan starte med. Foreslå en sportsgren af en eller anden art. Cykling. Ja. Torben. På cykel. Frys! Niels. Så skal vi have sat elektroderne på her. Var det ikke ondt i dag, doktor? Jeg føler mig sådan lidt uoplagt. Bare roligt. Det er et helt udskadeligt forsøg. Ja, det er fint. Vi er klart nu. Ja. Går det på samme måde, så... Ja, nu er de jo helt rolige. Ja, fuldstændig, ja. Jeg er helt normal som alle de andre. Fuldst! Claus. Ja, hvor meget sølv skulle de have? Eller hvad? Hvor meget sølv skal der bruges? Ja, altså... Det er bare en normal dosis. Ja. Kunne jeg ikke få en guldtand? Sådan. Og så har jeg protesen klar her. Protesen er ved det. De må over i selve maskinen her. Frys! Søren Østergaard. Jeg vil gerne have lov til at kende alle mine synder, men jeg forstår bare ikke, hvorfor der er så mange præster i kirken i dag. Vi har møde. Jeg vil bare, der kunne være én. Jeg er bare lærling. Ja, og jeg er bare lærling. Og jeg er rumpræst, og det er den gamle. Frys! Søren af. Ja, er I klar? Ja. Så tager vi tonen. Ja. Og vi bevæger os baglæns tilbage igen i scenerne. Tak, den ødre af helvede til! Ja. Hvad skal jeg gøre, synes de? Ja, følg bare den gamle præst, så går det hele nok. Åh, hvad skal jeg gøre, siger den gamle? Jeg tror, du skal gå ud i sakristiet, så kommer jeg med dig. Tak for hjælpen. Jeg elsker kirken. Fordi du skal vinde med dig. Jeg vil gerne kunne tale. Hvad skal jeg gøre med de her? Hvad? Ja, hvad skal jeg gøre med de her tænder, der er røget ud? Ja, de er løse tænder. Jeg vil smitte mig ud i køkkenmasken. Ja, fint. Ja, nu er jeg jo helt normal, ligesom alle de andre, ikke? Ja, nu kan jeg godt gå ud i livet igen, ikke? Ja, så gå ud i livet igen, ja. Tak, tak, tak. Nå, det var da en underlig drøm. Nej, jeg må hellere. Ja, tak. Tak, det er fint. Vi snupper til. Så tving dog den hat ned over ham. Ja, så tving dog den hat ned over ham, hedder sedlen. Værsgo, Søren Østergaard, start den. Ja, nu er jeg allerede. Hvad står der?
Landsretsaffører Bulgaard Jansen. Det kan kun være her. Jeg må ind og tale med ham. Ja. Åh, trapper. Nå, der var en elevator. Hvor dejligt. Hvor står der Bulgaard Jansen? 4. Ja, det er faktisk her. Gud. Ja. Nej, hold op. Mit kontor er under repression, så jeg holder til her på afsats. Ja, det kan jeg se, det kan jeg se. Det er et dejligt kontor. Ja, det kan ikke gå lige godt hver gang. Ja. Jeg har hængt de mest vigtige ting op her i forhold. Vil I være? Jeg kommer til dem, og jeg er faktisk et opredet, herr Bulgaard Jansen. Ja, hvad drejer det sig om? Jeg har fået det her brev. Gider de godt at prøve at læse det højt? Stævning udtaget på grund af dårlig opførsel, ja. Misrøgt af parkeringsvagt i forbindelse med en lettere bøde i Skovbogade. Ja, den var ikke lettere. Hvad var egentlig? Kunne du ikke fortælle mig, hvordan skete det egentlig? Hvordan skete det? Står her på det andet brev. Nå, tak så lidt. Jeg skal lige videre. Som følge af resumé sendt af tidligere brev, 29.12. Ja. Ja, vel, ja, det kan jeg forstå. Hvad stod der i brevet, 29.12? Ja, det har jeg tilfældigvis. Ja, tak. Vi gider ikke se mere af det. Okay. Det kan jo bare hele aftenen. Og trækkelse. Mit kærlighedsliv er brændt sammen. Hvis I er færdige med at have det sjovt, så prøv at lave lidt for publikum, ikke? Mit kærlighedsliv er brændt sammen, hedder sedlen. Claus, start den. Og nu vil jeg godt have lidt skuespilkunst her, ikke? En sandfærdig scene. Den første, der gagger, bliver smidt ud af scenen. Jeg vil se publikum græde af andre grunde, end de har gjort indtil nu. Så er lejligheden ryddet. Ikke en stumpe tilbage. Ja, så siger vi tak. Det er så i orden. Det var så det sidste. Så er lige regningen for 3x34 her. Så lige sætte et navn. 1.200 kroner, og så er det løse. Taxameteret skulle gå lidt længe. Vi skulle også lige have billederne ned. Det sad lidt stramt. Det var sådan noget der. Det var også lidt hårdt at få det ned ad trappen og sådan. Det var svært at undgå, at kommunen blev strammet. Så. Ikke et tredje sort. Ja, er det til øl også, det tak. Sidste? Det er, så. Skidt værd. Ja. Okay. Nå, det var da bedre end sidste gang, da vi skulle slæve det hele op. Ha' det godt så længe da. Kom. Hallo, jeg ligger under gulvbrættet. Hallo. Ja, undskyld, vi glemte en mand. Jeg ved ikke rigtig, hvor han blev af. Vi var to til at starte med, så. Nå, der er han. Kom så, Maj, for helvede. Lad være med det nummer der hver gang. Vi har fået vores penge. Kom så. Hvis det ikke var, fordi jeg var så trist humør, så var det til at grine af. Men jeg kan ikke le af den slags. Her har jeg boet, levet i 16 år. Og hvad er det hele endt med? Vi skruer tiden 16 år tilbage til den første dag i den nye lejlighed. Torben, hvordan flytter man ud? Ja, så er det helt stille på plads. Har vi fået Marius med? Ja, det har vi. Hvor dejligt. Ja, men du kan betale næste gang. Ja, det var godt. Ja, kom så, Marius. Jeg har ikke lovet det her. Til Bayer, tak. Ja, tillykke med lejligheden. Tak, tak. Hej, hej. Tak. Hup, hup, god dag. Irene! Ja. Irene. Hvad siger du? Jamen altså, det er vidunderligt. Irene, kom. Åh, Irene, her skal vi bo. Her skal vi dyrke vores lykke. Her skal vi dyrke vores lykke. Bare du og jeg, Irene. Jeg har aldrig haft det med nogen, som jeg har det med dig, Irene. Ding dong, ding ding. Der er ingen tvivl i mit. Der er allerede gæster. Ding dong. Hvem kan det være? Hej, jeg er underboen. Nå, hej. Nå. Hej, jeg vil bare lige sige dag og velkommen. Ja, ja. Kom ind for, ja. Hej. Jeg hedder Svend. Jeg bor nedenunder. Jeg hedder Irene. Hej, Irene.
Dag med dig. Vi er lige flyttet ind. Det kan jeg se. Vi kan dårligt byde på noget. Vi har lige givet... Du har budt på nok, må jeg sige. Det må jeg sige, du. Hold ikke op, en pige, du har det her, hva'? Det er skønt at lære nogen at kende, for jeg er så meget alene. Er du det? Ja, tak. Tak skal I have. Jeg tror, vi selv kan lægge videre. Og vi tager en ny sæd. Der står Tilde og Pølse tager 3 ekstra ture i kometen. Ja, det står der. Hvad det betyder, er ikke godt at vide. Men det er jo også ligegyldigt sådan set. Tilde og Pølse tager 3 ekstra ture i kometen. Søren Hav, jeg tror, du trænger til lidt for den flyttemand. Så... Vil du være sød og lave den? Ej, det er kedeligt. Ej. Der er aldrig nogen, der vil lege med mig. Ej, jeg gider altså ikke lege i dag. Kom nu, Pølse. Ej, vent. Tilde for helvede, mand. Jeg gider ikke at lege hele tiden. Jeg gider ikke shippe og hoppe elastik og alt det der altid. Jeg har det. Hvad? Pølse. Ja. Ved du hvad? Nej. Hvad? Vi går ud og tager en tur i kometen. I kometen. Nej, det tror jeg ikke, jeg må for min far og mor, mand. Den skider vi da på, gang. Vi har allerede skidt på den 2 gange, mand! Hey, Pølse! Ja? Hvis I ikke ved, vi skal lave, så spoler jeg kometen! Okay, det gør vi sgu så! Kom, Tilde! Vi smutter over i kometen, vi gør! Du kender jo vejen, ikke? Ja, vi er faktisk nu! Gud, er det? Gud, det er vi også, ja! Kan du Hej, børn! Hej! Ja, kometen er lige åbnet! Ja, den er! Ja, jeg er sådan set den nye pædagog i kometen, så... Ja. Vi skal ligesom prøve at finde ud af, hvordan I lige har det sådan... Ja, det er ligesom sidste. Ja, det var mig, der var dum. Jeg afprøvede dig. Det er forkert. Ja. Og vi kan godt lide, når I holder om hinanden, fordi det giver også en tryghed indad til. Og jeg synes, du skal gøre det samme med Pølse, som du gjorde sidst. Gør det der. Nej, det tror jeg ikke, jeg har lyst til helt. Ja, det samme som sidste gang. Nej, ja, nej, det tror jeg ikke. Ja, nu var det jo ikke mig, der var her sidste gang. Hvad skete der egentlig med dig, Pølse? Det synes jeg godt, du må fortælle. Problemet var, at der ikke skete så meget med mig. Det var mere Tilde, det gik ud over. Nå, altså ham, den anden pædagog, han gjorde det der, du ved godt med Tilde. Nå, så... jamen ham har vi da. Vi kan da kalde på ja, ham. Ja, ham, jeg vil godt se ham i hvert fald. Ja. Ja. Og der er han jo. Nej. Han er rar, han er. Nej. Nå, ja. Nå, I kom tilbage alligevel. Ja, ja. Vi skal måske have en ekstra tur i kometen. Ja. Undskyld, må jeg have lov at stille mig lidt dum an? Jeg er jo helt ny her. Hvad er egentlig en tur i kometen? Jo, det vil jeg gerne vide. Det skal du have lov at prøve. Kom med mig her. Ja, tak, og vi forestiller os ret. Kaster os over nyset. En tur ned af mindernes blå korridor. En tur ned af mindernes blå korridor. Niels, kunne du ikke tænke dig at være forfatter på den seddel? Skrive dine erindringer. En tur ned af mindernes blå korridor. En tur... Komma. Ned ad mindernes blå korridor. Anna var bare 17 år. Bare 17 år i tankerne. I virkeligheden var hun 82. Men som hun stod der, sit røde hår, sin spraglede kjole, så kunne hun ikke lade være med at tænke tilbage på en bestemt hændelse. Hun gik altid frem til vinduet, når hun tænkte på den. Hændelse. Hun åbnede vinduet og kaldte det navn ud i den danske sommer. Det navn, som hun elskede.
Erling, Erling summede rundt i hendes hoved. Og pludselig, mens hun stod og sagde Erling, var det som om, at Erling stod ved siden af hende. Erling, det glade postbud, som var kommet så tit til hende i sine moderne racerbilsbriller. Og hun sagde til ham, som hun havde sagt dengang. Hvor er din jakke flot. Erling, der var noget af en sjov fyr, kom med en af sine sædvanlige smarte bemærkninger, der fik hende til at bryde sammen med grin. Nu ser du flot, men mindte du egentlig ikke blot? Den er jo rød, ikke? Sådan var der meget sket, men på denne specielle dag var der lige pludselig et blik mellem de to. Et blik, som sagde mere end 1000 ord og mere end 1000 dumsmarte bemærkninger. Og lige pludselig sprang Erling ud som poet. Og han fremsagde et digt. Et digt, som sagde alt det, han følte. I kun 2 ord. Jeg brister. Ja, tak! Åh, Gud. Vi vil kaste os over verdenslitteraturen, som vi er ved at prøve at lære, Søren Haug. Nævn mig et stort værk fra verdenslitteraturen. Et, som alle kender. Hvad for noget? King Lear. Ja, glimrende. Shakespeare's King Lear vil vi gerne have på Volapyk. Et kort resume. Bare highlights fra King Lear. En af de få, der ikke kender. Ja. Kan I andre af Shakespeare for nu at prøve om? En skær sommernadsfrem. Vi prøver en skær sommernadsfrem. Og så får du læst King Lear til i morgen. King Lear. Ja, på dansk. På Volapyk. Nå, ja. På 1 minut. Ja, yeah. Det er du nok god. Hvad skal du Jeg tror ikke, jeg gider. Jeg tror, vi skal lade ham slippe. Åh, Gud. Kavaleriets lette garde. Mm-hmm. En glimrende seddel. Kavaleriets lette garde. Torben, start den. Kavaleriets lette garde. Første dag i garden. Bare de ikke opdager, at jeg ikke lige har middelhøjden. Nå, jeg må jo bare rette mig lidt op, når jeg møder en meget stor. Au, det var værre. Avse, bause, mine bremsejl. Nå nej, ja. Jeg må jo se at klare mig med et eller andet. Jeg må et eller andet må der til. Jeg må øve mig med et gevær. Hej, velkommen til den lette garde. Ja, tak. Tak, du sagde. Ja, lad os benytte os af, at der er en mulighed for at afbryde. Vi vil have en film. Spil en film. Udenlandske titler. Bjørn Rasmussens gode gamle bog. Giv mig et sidetal mellem 11 og 311. Hvad for noget? 48. Der er en, der hedder Autostradans lokkeduer. En tysk. Am Tag, als der Regen kam. Tysk film fra 1959. Psykopat leder en røverbande, handler den om. Autostradans lokkeduer, psykopat leder en røverbande. Værsgo, Søren Østergaard. Tjek lige. I snyder, ikke? Jeg står lige der. Jeg er psykopaten. Stop!
Kom ud af bilen. Hvad, skal du have lift eller hvad? Kom ud af bilen! Hvad galt? Er det politiet? Om der er noget galt? Nej, jeg er bare en psykopat. Hvad laver du her på autostrataen? Lad du mærke til, at jeg sagde autostrataen. For jeg gider ikke at kalde den autostrataen. Hvad laver du her? Sig det. Sig det. Hvad er min røverbande? Det er mig, der er røverbande. Yes. Min røverautostrataen. Ja. Der tager penge, eller hvad? Hvad? For der er altså penge. Nej! Jeg er travlt, jeg skal til bladet. Vi vil bare have autostrataen. Læg! Vi har autostrataen. Ja! Okay. Hej, folkens. Det er jeres. Okay. Wie geht's? Ich bin ein Lokkeduen, lokalen Lokkeduen. Ja! Ja. I vil godt have autostrataen. Ja! Vil du have Lokkeduen, så? Ja. Vi kan bytte. Vi kan godt bytte. I får autostrataen. Sådan bliver bumsen. Ja, tak. Kom ud og bumsen. Ja. Dengang kunne de lave film. Ja, vi tager det til. So du i solabilitetskrise. Cirka, ja. So du i solabilitetskrise. Det er fandme en god seddel. Niels, hold et foredrag over den seddel. Søren Hauk, kan du lave... Nej, Torben, vil du lave armen til Niels' foredrag over pseudo-isolabilitetskrisen? Det er sikkert også en kvindesygdom. Ja! God aften! Her i er pseudo-isolabilitetskrisen. Ja. Det er svært. Det er svært. Det er meget svært at sige det ord. Pseudo-isolabilitetsfasolatido. Krise. Se, denne krise, som er svær at definere. Jeg har selv forsøgt på alle. Jeg har selv forsøgt på alle mulige måder at definere denne krise. Og så står jeg lige pludselig her i dag. Og siger til mig selv, der er noget, der rykker. Der er ting og sager, der ligesom rykker og river i mig. Og det må være den der pseudo-isolabilitetskrise. Og der er det jo, at man på en aften som denne, lige pludselig bliver konfronteret med, at der er andre, der lider af det samme. Og så står vi jo her alle sammen. To gange i løbet af en aften. To gange vil vi i løbet af sådan en aften ramme det punkt, der simpelthen er selve pseudo-isolabilitetspunktet. Og de kan nok forstå, at det er et meget spændende punkt. For det er et punkt, hvor vi alle sammen vil råbe pseudo, pseudo, pseudo i kor. Og ved dette vil der ske det, at kroppens samlede indvolde vil stille og roligt bevæge sig op i halsen. Og derefter... ud. Helt ud. Så der hvor vi er gået klar til dette punkt nu, hvor vi alle råber pseudo, pseudo, pseudo. Vi husker, at det er nøjagtigt tre gange, vi skal råbe. En til højre. Undskyld. Fire gange. Nu bruges det. To gange med hver mund. To gange ad gangen, ikke? Men altså... Pseudo, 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 gange fire. Er I klar? Okay, nu. Pseudo, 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 pseudo. Ja, tak. Tak til dig. Tak til dig, så godt. Her var vi klar. Aftenens. Sidste sæt. Øksemorder frifindes i retten. Ja, nu skal vi over i noget socialrealistisk, kan jeg forstå. Øksemorder frifindes i retten. Ja, en god seddel. Jeg tror, vi laver en opera på den. Claus, vil du starte? Øksemorder frifindes i retten.
har slået en masse ihjel. Jeg har slået min kone ihjel. Jeg har slået mine børn ihjel. Kabiner, dommer, taler. Jeg skal afsige dommen over dig, din hæslige økse morder. På grund af, at du har tilsvinet mine skjorter. Sen har du slået min kone ihjel. Jeg gjorde det selv. Har jeg dommer, juryen har voteret. Sig frem. I kor. Jeg er jo bare tjener for de andre. Tak.